Jeg fik rykket den lille konfirmation, fik jeg rykket frem. Den holdt vi jo et år før tid, fordi vi vidste jo ikke, om jeg var i live der. Vi var på en opgave, hvor vi gik og lavede noget badeværelser på et kursuscenter. Og der var vi i gang, der opdagede det, der var asbest. Og der havde vi gået og arbejdet i det en måneds tid. Uden beskyttelsesudstyr? Ja, vi vidste det jo ikke, så ja. Jeg fik ondt, og troede, jeg havde fået en blodprop, så jeg tog på hospitalet. Og der blev jeg så scannet, og der fandt de sådan en plet. De vidste ikke helt, hvad det var. Så røg jeg videre, og så blev der taget nogle prøver og noget, og så fik jeg så at vide efter en masse prøver og forskellige ting, at jeg havde lungehindekræft. Og det har du fået, fordi du har haft det arbejde, du har haft? Ja. Det kan ikke passe, man skal straffes for at passe sit arbejde. Og det bliver man. I den grad. Ja. Man må kunne lave et samarbejde, lave et asbestudvalg i hele Europa. Altså, prøv at se, hvis vi kunne gøre en kæmpe forskel der.